Cellemembranen er den membran, der omgiver en celle og beskytter cellen mod dens omgivelser. Den er med til at kontrollere, hvad der kommer ind og hvad der kommer ud af cellen, og så er den opbygget af lipider og proteiner. Lipider i membranen de indeholder en hydrofob og en hydrofil del. Og man siger, at lipiderne de har et hydrofilt hoved, de runde her, og et hydrofob hale her. Så når lipiderne de går sammen og danner en membran, så vil deres hydrofobe haler interagere med hinanden, hvorved membranen får et hydrofob indre her, mens de hydrofile hoveder de vender ud mod de vandlige miljøer, der findes rundt omkring cellen. Og membranen den regulerer ligesom passagen af stoffer ind og ud af cellen, og nogle molekyler de kan passere frit gennem membranen, mens andre de kræver særlige transportsystemer for at kunne krydse membranen. Membranen den har stor indflydelse på, hvad der transporteres ind og ud af cellen, og som jeg nævnte før, så er det ikke alle stoffer, der passerer lige let gennem membranen. Og derfor så kalder man sådan en membran for halvgennemtrængelig. Transporten den kan ske på 2 forskellige måder. Den kan nemlig være passiv, eller den kan være aktiv. Alle molekyler de er i bevægelse, og de bevægelser det betyder, at molekylerne de vil sprede sig, og de vil allerhelst sprede sig fra et sted med høj koncentration til et sted med lavere koncentration. Og det kan man sige, altså de vil ligesom prøve at fordele sig jævnt og skabe ligevægt. Og bevægelsen af stoffer fra høj mod lavere koncentration, det kalder man for simpel diffusion. Og molekyler, som kan passere en membran, de vil ligesom diffundere gennem membran ved simpel diffusion, som jeg nævnte før, er et sted med højere koncentration til et sted med lavere koncentration. Og nogle molekyler og ioner, de kan ikke passere membranen direkte, men diffunderer gennem proteinkanaler. Som dem her, der har vi en proteinkanal og transport protein. Og det kalder man for faciliteret diffusion. Og hvis man simpel diffusion og faciliteret diffusion, det koster ligesom ikke cellen energi. Og derfor så kalder man det en passiv transportmetode. Osmose er en form for diffusion, hvor kun vand, men ikke andre stoffer kan passere en halvgennemtrængelig membran. Vandet det vil søge fra den ene side, hvor det er høj koncentration, mod den side, der har lavere koncentration. Og sådan noget som de opløste stoffer som salt og sukker, og de kan ikke passere, så de bliver hvor de er, og det betyder at vandet det vil ligesom suges over i en salt- eller sukkeropløsning, hvor koncentrationen af vandmolekyler er mindre. Som man kan se på billedet her. Osmose er ligesom en anden diffusion, en passiv transport, og da cellemembranen er halvgennemtrængelig, så er den her proces rigtig vigtig, når cellens vand- og cellekoncentrationer de skal reguleres. Så lavede vi vores kartoffelforsøg, og her har jeg tabeller over vægten. Det første her det er efter 0 timer, det næste halv time, og det sidste er 24 timer. Og heroppe kan du se saltprocenten. Den blå er 3, den grønne er 1,5, den gule er 0,5, og den orange er 0. Og man kan sige, at årsagen til, at nogle af kartoffelstængerne de har optaget mere vand, det er, at cellerne forsøger at udligne deres egen saltkoncentration med den lavere koncentration fra omgivelserne, og af samme grund har nogle stykker afgivet vand, og det resulterer i en øgning af cellens eget saltkoncentration, fordi de ligesom tilpasser sig den høje koncentration fra omgivelserne.
Og her kan man se for eksempel den med en halv, den har optaget, hvor at den blå for eksempel, den har afgivet. Og her der har vi lige skema over længden. Der kan man se, den har ikke ændret sig så meget igen. Efter 0 timer, en halv time og 24 timer. Og her der har vi sådan det overordnede skema. Og saltet, altså det kunne ikke trænge igennem en kartoffelcellemembran, fordi saltet er et for stort molekyle til at kunne trænge igennem membranen. Og for lige hurtigt at gennemgå den her, så har vi igen saltkoncentrationen herude, vægt før, vægt efter en halv time, vægt efter en time, eller et døgn hedder det, længden før, længden efter en halv time, længden efter et døgn. Så er der bøjeligheden. De starter alle sammen med at være det, vi har beskrevet som middel. Efter en halv time, der var den, der havde 3%, den var blevet blødere, hvor den, der havde 1 og den, der havde en halv, altså der var ikke sket den store ændring, så det har vi kaldt for middel. Og den med 0, den var blevet hårdere, end da vi startede. Og efter et døgn, da vi kiggede igen, der var den med 3, der var blevet rigtig blød. Og den med 1 og en halv igen, altså de var igen det, vi ville kalde middel. Og den med 0, den var blevet rigtig hård og kunne næsten ikke bøjes. Hernede, der har jeg prøvet at regne den vægtændring ud i procent, og jeg har formlen her, hvor jeg har sagt vægten efter, der har jeg taget efter et døgn, og det har jeg trykket fra vægten før, og det har jeg ganget med 100, og så har jeg divideret det med vægten før. Og så har jeg fået det til, at den med 0, den havde en vægtændring på 18,18%, og det kan man se her, at den er steget en lille smule. Den med 0,5, den har en vægtændring på 72,72%, og den er også gået fra, kan man se her, fra at veje 0,5 gram til at veje 2,1 gram. Den med 1, den har egentlig været rimelig stabil hele vejen, så den havde en procentændring på 0, har jeg sagt. Og den sidste med 3, den var lidt tricky, synes jeg, men man kan se, at den er gået fra at veje 1,8 gram til at gå ned til 0,5 gram, hvor den så ligesom har taget på, eller hvad man skal sige, men i hvert fald kommet til at veje 1,3, så man kan sige, at den har ligesom afgivet og så optaget igen. Og jeg ved ikke, om det er rigtigt hernede, men den siger i hvert fald, at det skulle være minus 27,7%. Så var der et spørgsmål, der hed, isotonisk saltvand indeholder salt, der svarer til menneskecellernes indhold af opløste stoffer, og hvorfor det er så bedst, at for eksempel øjenskyldning og sårrensning sker med isotonisk saltvand, og at organer med for eksempel transplantation og kontaktlinser rengøres og opbevares i isotonisk saltvand. Og man kan sige, at hvis man for eksempel tog et organ eller et par kontaktlinser og puttede det i vand, hvor saltkoncentrationen ikke stemmer overens med det, man har lagt der i, så vil det ligesom forsøge at udligne den her forskel ved enten at transportere vand ind eller ud af cellen, og så ændres altså dens egen saltkoncentration. Og hvis man så tog sådan et organ, hvor at saltkoncentrationen er ændret, og putter det i kontakt med en menneskekrop igen, for eksempel via transplantation, så vil mængden af salt i menneskets celler og mængden i det nye organ, de vil ikke stemme overens. Og det kan føre til, at der vil ske en osmotisk udvikling i cellerne, som så risikerer at udtørre og dø. Ja, det ved jeg ikke, det vil nok højst sandsynligt ske, inden organet blev transplanteret. Men i hvert fald det kan man undgå, hvis man bruger det her isotonisk vand, fordi det opbevarer ligesom den oprindelige saltkoncentration. Og det er jo rigtig godt, kan man sige. Så lige her til sidst kort om salt- og sukkerkonservering. Salt har man brugt rigtig, rigtig mange år, hvor man ligesom har opbevaret fødevarer i saltlag for eksempel. Og det har man gjort, fordi
at saltet det virker som gift for de her mikroorganismer, og det forhindrer dem i at trives, kan man sige. Og sukker, der kan man sige, hvis man koger en fødevare i sukker, så skaber man et højt osmotisk tryk, som ligesom gør, at man hæmmer de her bakteriers vækst, som så også er godt.